Først så har vi A og B's indflydelse på grafens udseende. Først så vil jeg lige tegne en graf. Her har vi x-aksen, og det her det er y-aksen. Og hvis vi så bare tegner en lineær funktion, der går sådan her, så kan vi se, at A det er hældning på aksen, på funktionen. Og hvis man går 1 ud, så går man 2 op, og det vil så sige, det er hældningskoefficienten. Og så B, det er skæring af y-aksen, det er så her, og det vil så være 2 i det tilfælde. Ja, og så skal jeg altså bestemme formlen for A. Og her og der er skrevet en funktion for lineær, eller forskel på lineær funktion. Og så tager jeg 2 tilfældige punkter. For eksempel tager jeg det her punkt her, det punkt her, og det punkt her. Så kan man så skrive den her, at den punkt 1, den hedder x1 og y1. Og punkt 2, den hedder x2 og y2. Og så kan man så starte med at indsætte punkt 1 og blive forskellen der. Så kommer man til at hedde y1 lige ved ax1 og så plus b. Og så skal man så have isoleret b, og det kan man være minus med ax1 på begge sider af lighedstegnet. Så det er så y1 minus med ax1. Og så er der så kun b tilbage herover. Og så, når man gjort det, så tager man så punkt 2 ind til dig i funktionen eller ligningen. Og det giver, det står så y2 lige med ax2 plus b. Og så gør man så det samme minus med ax2 på begge sider. Så er det så y2 minus ax2 og så lige med b. Så tager man så de to her og sætter dem over for hinanden. Så det hedder y1 minus ax1, og det er så lige med den anden her y2 minus ax2. Og så skal man så får jeg så y'erne over på den ene side og ax'erne over på den anden side. Så jeg kan starte med minus med y1, så der står minus ax1 herovre. Og så står der så lige med y2 minus ax2, og så minus med 1 herovre, så står der minus y1. Og så kan man så minus eller plus med ax2 på begge sider. Så der kommer til at stå ax2 minus ax1, og det er så lige med y2 minus y1. Og så herover kan man så tage a ud fra parentesen, sammen a, og så kommer man til at stå x2 minus med x1 her i parentesen, og det er så lige med de y2 minus y1. Og når man har gjort det, så kan man så dividere med x2 minus x1 på begge sider her. Så der kommer til at stå x2 minus x1. Og det kan man så også herover x2 minus x1. Og så kommer der kun til at, så det her det går væk, så kommer der kun til at stå a her. A er jo på den her side. Og det er jo så lige med y2 minus y1. Og så divideret med x2 minus x1. Og sådan der. Ja, vi har så valgt at lave en historie om en mand, der fredag aften kommer ind på en tank og så køber benzelslik. Benzelslikket det koster 9 kroner per 100 gram. Han starter selvfølgelig 0, da han endnu ikke har valgt noget benzelslik. Og derefter så vil prisen stige med 9 kroner per 100 gram han vælger, hvilket man også kan se ud fra den tabel, vi har stillet op. Derefter så har vi valgt at lave et koordinatsystem, hvor jeg så vil starte med at gå 9 ud af x-aksen her, og så 100 op, så vi rammer det første punkt cirka her. Derefter så vil jeg gå yderligere 9 hen og 100 op, hvilket cirka er her. Og ud fra der, så kan vi så tegne en linje, hvilket så viser
at det er en lineær funktion, og at den skærer b skærer i 0. Og så kan vi så lave en funktion ud fra, eller en forskrift ud fra vores tabel og vores koordinatsystem her, som så kommer til at hedde f af x er lige med 9x plus 0. Jeg så bestemmelse af vægtegenskaber for lineær funktion. Og jeg vil starte med at tage 2 tilfældige punkter her på linjen. Vi starter med at tage det punkt her. Så kan jeg så kalde det her, når den kalder x0. Og den her kan jeg kalde y0. Og så kan jeg så vælge at tage et spring ud her, som jeg kalder delta x. Og det er jo så det her punkt heroppe. Og den går så ud heroppe. Og det her, det kan jeg så kalde for, det er jo så x0 plus det spring, som der er her. Så det er jo så plus, og det er så plus med delta x her. Og den her op, den ved jeg sådan ikke, hvad hedder. Det er jo det spring her. Det er det, jeg skal finde ud af, det ved jeg ikke. Det er det, jeg ikke kender. Så jeg kan så bare starte med at kalde den her for y1. Okay, og så skal jeg så indsætte den i, jeg kan starte med at indsætte den i den almindelige, som hedder y lige med ax plus b. Så skal jeg starte med at indsætte det punkt her i ligningen af funktionen. Og det er jo så, hvis jeg indsætter det punkt her, så kommer det til at stå y0 lige med ax, og det er så ax0 plus b. Og når jeg så indsætter det, så kan jeg så indsætte det andet punkt her, som er det punkt heroppe. Og der kommer det så til at stå y1. Og det er jo så lige med hele det her. Så der skal jo så stå a, og så parentes med det her, som står x0 plus delta x. Og så plus b til sidst. Og når jeg gør det, så kan jeg så gange ind i parentesen. Så der kommer til at stå y1 lige med a, og så a gange med det her, det giver jo så ax0 plus a gange med delta x, det giver jo så a delta x. Og så er det så plus b til sidst her. Og når man så har det her, så kan man så se, at hvad der er det, så kan man se heroppe, at det her, det er det samme som det her og det her. Så det kan man så se, i stedet for at skrive det, så kan man så sætte y0 ind i stedet for. Så man sætter y1, det er så lige med y0, fordi det er det samme her. Og så plus med ax, eller a delta x. Så det kommer til at sådan ud. Så springet herfra, det er jo så, det har man så fundet ud af, at det er jo så det, så for at gå det samme ud her, så skal man så plus med a her, a delta x, for at få det samme spring her op til y1. Jeg skal så vise, hvordan man beregner skæringspunktet af 2 lineære funktioner. Og man starter så med at sætte de 2 funktioner lige med hinanden. Det vil så sige 2x plus 4 lige med 4x plus 2. Og så skal man starte med at have x'erne til at stå alene på samme side, så derfor så starter man med at sætte minus 2 på begge sider af lighedstegnet, så de 4x kommer til at stå alene. Og derefter så vil vi så have de x'erne over på samme side, så derfor trækker vi de 2x fra på begge sider af lighedstegnet også. Så vil der så komme til at stå 2 er lige med 2x. Og herefter så dividerer vi så med 2, fordi vi skal finde ud af, hvad 1x er. Og x det er så lige med 1. Og så for at finde
y-værdien, så sætter man bare x eller 1 ind på x's plads, fordi x er jo lige med 1. Så der kommer til at stå gange 1 plus 4. Og her kan man så se, at det er jo lige med 6. Og derved så kan vi se, at skæringsfundet det er 1,6. Og det kan man også se på vores graf, eller på skæringsfundet herovre. Jeg fortæller en invertibel funktion, og her har jeg skrevet en almindelig ligning til en lineær funktion. Og for at sådan den skal være invertibel, så skal der byttes rundt på x og y. Og så gør jeg så det samme på begge sider lighedstegn. Først så er minus her med b, og så kommer a og y til at stå alene. Og så for at få y til at stå alene, så dividerer jeg så med a. Og det gør jeg også på begge sider. Og så bliver det sådan her, det kommer til at se ud.